I den her video skal vi se på DNA's opbygning, og vi skal også til sidst se på DNA i forhold til RNA, som er et meget tæt beslægtet molekyle. Men først her et billede af en celle med alle dens organeller, og heroppe cellekernen. Kigger man ind i cellekernen, så er der tegnet kromosomer, og piller vi et kromosom ud, så ser det sådan her ud. Og det er jo ligesom den overordnede struktur af vores DNA. Men for at forstå endnu mere om, hvad kromosomerne bruges til, så skal man altså zoome helt ind på de her DNA-strenge, og herover har vi altså zoomet langt ind i DNA-molekylet. Og hernede er skrevet, DNA er forkortelsen af den her engelske betegnelse deoxyribose nucleic acid. Så det vil altså sige, at DNA er overordnet en syre. Nucleic, det betyder kerne, så en kernesyre det kan man kalde det. Og så det første ord her, deoxyribose, det er en del af DNA'et, og det kommer vi til lige om et øjeblik. Så nu kigger vi endnu tættere på DNA-kæden, som vi også så lidt af før. Vi vil ikke gå helt ned i den kemiske opbygning. Det kan man sagtens gøre. Det er som så meget andet i biologien opbygget af en masse kulstof, brint, oxygen og her også fosfatpiger. Og inde i midten herinde vil der være en hel del kvælstof. Men det vil vi ikke gå ind på i den her video. For det første, siderne i sådan en DNA-kæde. Og med siden, der mener jeg altså den række, vi har her, og tilsvarende i den anden side. De kæder her. De består altså skiftevis af netop deoxyribose, som er et sukkerstof. Og det var det, jeg nævnte før. Det er det, der har givet D'et i DNA's navn. Det er på grund af sukkerstoffet deoxyribose. Så det har vi altså en hel del af i DNA-kædens sider. Alle de her små femkanter, det er altså det her sukkerstof. Og indimellem sukkerstofferne, der sidder altså fosfatgrupper, som er en lille bitte kemisk enhed. Det hedder PO4 3-, som der står her. Måske kan man huske, man har hørt om fosfat, hvis man kender lidt til plante næringsstoffer. Det er nemlig lige præcis et af de meget vigtige plantenæringsstoffer, fosfat. Og det er faktisk lige præcis på grund af DNA'et, at fosfat er så vigtigt, for der skal bruges ganske meget fosfat, når man skal opbygge ny DNA. Og det skal man, når man vokser. Imellem siderne, der findes det, som i virkeligheden er det mest interessante, og det er så, som figuren også har skrevet på her, kernebaser. Og det kan måske også virke lidt mystisk, når nu at jeg sagde først, at DNA er en syre, nemlig acid, som A'et står for. Men det skyldes, at et stofs syre eller base virkning, det er altså summen af hele molekylet. Så derfor kan man godt have noget, som er base, men hvis der er noget andet, som fungerer som syre og som er stærkere, så er det det, der dominerer. Okay, men imellem siderne, som sagt, der findes kernebaser, og der er 4 forskellige slags kernebaser.
på figuren er de bare angivet med enkelte bogstaver. Herover har jeg skrevet, hvad de egentlig hedder, men altså A'et, som er de blå på tegningen, er basen adenin, og overfor adenin, der vil altid sidde en base, der hedder thymin, som er de grønne. Så for eksempel nede i bunden her, så hedder T overfor A. Lidt længere op, der sidder de så omvendt, A overfor T. Det kan de sagtens. Det er lige meget, hvad for en side, men hvis man møder et T på den ene side, er der A på den anden side, A overfor T, og så videre. Sådan er det hele tiden. Og så kan man se en ekstra detalje her, det er, at A og T har to sådan stiplede streger imellem sig. Og det er nogle bindinger, og en særlig kemisk binding, som man kalder for en brintbinding. Og det man bare skal vide om den er, at den er ikke specielt stærk. De forskellige andre bindinger, vi ser her, det er de sorte streger rundt omkring. Det er også kemiske bindinger, men som er markant stærkere. Så det er en vigtig pointe, at baserne herinde kobles sammen af relativt svage kemiske bindinger. Og det vil sige, at det er faktisk relativt nemt at splitte kæden på den her led. På andre leder er det noget sværere. Godt. Men det var A og T. G og C. G'et hedder guanin, og C'et hedder cytosin. Og de to hænger sammen med 3 brintbindinger. Så henholdsvis 3 for G og C, og 2 brintbindinger for T og A. Og det betyder, at de ikke kan kombineres på tværs. T kan ikke kobles sammen med C, fordi de passer ikke sammen. Og A og G kan heller ikke kobles sammen, for eksempel. Det er altså på grund af de her bindingsforhold. Så vil det være sådan, at hvis DNA nedbrydes, og det gør det jo, når lige så snart vi spiser noget, så er der DNA i det, og så nedbryder vi noget DNA. Når celler deler sig og bliver til flere, når man altså vokser, så skal der opbygges nyt DNA, og så bruger man altså en grundenhed, som der står her. Så en grundenhed for DNA, det er altså det, man kalder nukleotider. Og nukleotid, det er 1 fosfat, 1 deoxyribose og 1 kernebase. Og hvis vi over på figuren har jeg lige indrammet sådan 3, så det vil sige, man skærer ikke DNA fuldstændig i stykker, når det nedbrydes, så skærer man det ud i sådan nogle bidder her, som den gule streg markerer. Og så som en sidste bemærkning her, det som jo er interessant ved DNA, det er den genetiske kode, altså generne. Og hvor er generne henne? Jamen, de ligger i rækkefølgen af de her kernebaser. Så det er derfor, kernebaserne er det mest interessante. Siderne er der bare for at holde sammen på det hele. Men rækkefølgen af kernebaser, det er det, som giver generne. Og det skal vi vende tilbage til i en anden video. Men for eksempel, i det her tilfælde har vi jo en rækkefølge, der hedder T, G, A. Så vil det være T, C, C, T, og så kan vi ikke se flere. Der skal rigtig, rigtig mange flere kernebaser til for at skabe et gen. Det her det er slet ikke nok. Men her ser vi altså en lille smule af noget DNA. Menneskets DNA består af cirka 3 milliarder sådan nogle basepar faktisk. Så man tæller hvert enkelt par. Så der er altså ekstremt meget. Og der skal også en hel del til for bare at lave et enkelt gen. Den sidste side her viser lidt om DNA i forhold til RNA, som er et meget beslægtet molekyle. Som nævnt, nu står DNA på højre side, og RNA-detaljer står på venstre side. Men DNA består jo af sukkerstoffet deoxyribose,
Og her kan man se lidt af den kemiske struktur. Et RNA-molekyle har også sukkerstof. Det har også fosfat, ligesom DNA'et. Men den forskel, der er på DNA til RNA, det er, at RNA'et, det har sukkerstoffet, der bare hedder ribose. Og den eneste forskel, det er den her lille røde gruppe hernede, en OH-gruppe. Den findes her på ribosen, den findes ikke herovre på deoxyribosen. Det er altså den eneste forskel her. Det er så også ribosen, der har lagt navn til RNA, så R'et i RNA, det er på grund af ribose. Der findes også i RNA nøjagtigt de samme kernebaser som i DNA'et, bortset fra en enkelt udskiftning, og det vil sige, det er den base, der hedder thymin over i DNA. Den ser sådan her ud, rent kemisk. Den har man så ikke i RNA. I RNA der bliver thymin udskiftet med den, der hedder uracil. Og hvis man giver sig til at sammenligne den her kemiske struktur af uracil med thymin, så vil man komme frem til, at de er meget ens. Den eneste forskel, den er faktisk markeret med blåt her, det er, at thyminen har en ekstra lille sidegruppe her, en CH3. Så ligesom med de to sukkerstoffer, næsten ens, bare en enkelt lille forskel hernede, og også bare en enkelt lille bitte kemisk forskel. Men det er altså forskellen. Så DNA har deoxyribose. Ved RNA kaldes det bare ribose. Og DNA har thymin. Det findes ikke i RNA, der har man uracil i stedet. Ellers er alle de andre baser de samme. Og så den sidste detalje, det er den overordnede molekylestruktur. RNA's struktur er enkeltstrenget, som vi kan se her. Så det vil sige, der har man kun siden herude, og baserne sidder altså bare ude i den fri luft. Der er ikke noget overfor, som der jo er som bekendt i DNA'et. Det er dobbeltstrenget, så der har man to sider, og man har baserne, som hænger sammen, som sidder over for hinanden.